veteraner har i dag mulighed for god genoptræning efter fysiske skader eller på den sags skyld længerevarige psykiske men. De nye regler kunne hjælpe soldaterne, som er blevet skadet efter krig. Forsvaret er i fuld gang med at udarbejde bestemmelser, således at alle missionsskader, der anerkendes af arbejdsskadebestyrelsen efter en konkret og individuel vurdering fremover vil kunne omfattes af forsvarets. De nye arbejdsskaderegler vil også omfatte soldater med psykiske men. Det er ifølge den daværende forsvarsminister Nick Hækkerup en stor sejr for disse soldater få store problemer efter det. Jeg er nu taget til Sofie, som er blevet fysisk skadet efter krigen. Vi skal se, hvordan hun kommer igennem genoptræningsforløb, og det ellers har det. Hej. Kan du fortælle dig, hvordan du blev fysisk skadet? Jamen, mit hold og jeg var i Afghanistan for et par år siden, og mens vi var ude at køre, så lige pludselig er der en springredning, jeg springer under os. Hvordan reagerer man på noget? Jamen, altså, jeg blev rigtig forskrækket, og det næste, jeg husker, det er, at jeg ikke kunne ramme. Hvordan har genoptræningsforløb så været efter sådan det her? Det har været rigtig godt. Bortset fra, at jeg synes, jeg har lidt svigt fra staten. Hvordan svigt? Jamen, jeg kunne godt have tænkt mig, at vi havde nogle bedre erstatningsmuligheder, fordi så var det ligesom så, at jeg er bedre forberedt og noget mere rådgivning, hvis jeg ved, hvad det er, jeg skal ind. Hvad vil din genoptræning se ud på? Jamen, jeg træner jo stort set det hele. Både de svage og de stærke områder. Og så har jeg også en fysisk terapeut, som hjælper mig rigtig meget. Noget, som du bliver meget igennem det her. Ja, det har vi været. Har det betydet meget at have været med dig? Staten har svigtet? Ja, jeg synes, det var rigtig rart at have en, som ligesom også har prøvet det før og ved, hvad det er, jeg går igennem. Hvad synes du, at den genoptræning skal gøre? Jeg synes, at nu her, når forsvaret og Rigshospitalet er gået sammen, så synes jeg, at det er blevet meget bedre. Jamen, tusind tak, for at du kom på dit træningsforløb, og hvordan du har det og sådan noget.